Hallo? Nemlig til vælter webcamet, jeg skal spille mig lidt. Og den vælter ret meget nu. Kan du se det? Den der, så man kan ikke se den eller ikke se den. Den må gerne ses. Men du skal bare sørge for, at det her stykke her, det peger mod min mund. Nu vil den være vældig igennem. Kan man ikke bare sætte den? Ja. Jo. Åh! Det er sådan, jeg gør. Ja. Du sagde bare, at du gerne ville have mikrofoner, eller? Hej så alle sammen, og velkommen tilbage til en ny video her på Joeboy-kanalen. Vi skal nemlig til en flyttevlog. Sammen med min kæreste. Hun sidder lige derovre. Den næste uge, der skal min kæreste have til at pakke hele vores lejlighed ned. Det synes jeg, det synes vi, at I skulle følge med på. Her er der en lille flyttevlog til jer. Here we go. Hvad for en? Nå! Var det ikke en sko? Så er vi sgu fremme. Nu har vi fået sat de fleste ting på plads. I kan se rundt om her, så er der lige lidt stadig. Nu har vi fået sat sofaen. Det var egentlig det for den her gang. Der kommer nok en lejlighedstur, hvis I gerne vil have det. Det må I meget gerne skrive ned i kommentarerne i hvert fald. Men ja, jeg håber I kunne lide den her lille video. Hvis I kunne, husk at smide et kæmpe stort fedt like. Husk at trykke subscribe. Og så tak fordi at I vil følge med. I hvert fald tusind tak fordi I så med alle sammen, og så ses vi bare igen næste gang. Hej folkens.